din genetik, det er jo noget af det mest personlige. Det er jo, altså, det er jo dig, folk har brug for at forstå deres genetik. Og hvad er det for nogle sygdomme, de er disponeret til at få? Så mange symptomerne kan være noget, som man ikke tænker sig over. Så der skal lige et eller andet til, for at det går op for en. Okay, det kan faktisk være det her, der er galt med mig. Mit navn er Frederik. Jeg er 25 år, og jeg er co-founder og engineer. Mit navn er Mark. Jeg er 25 år, og jeg er co-founder og engineer. Med bioteknologi, der står vi lidt på en skillevej nu, hvor at fordi teknologien har udviklet sig så meget, så kommer der til de kommende år at være nogle enormt spændende muligheder. Og derfor så tror vi, at det er det rigtige tidspunkt at gå ind på sådan et projekt nu, fordi du kan ramme udviklingen helt fra starten. Ideen med Engineer er, at vi vil tilbyde gentest til folk, som kan hjælpe dem med at forstå, hvilke sygdomme, som de er genetisk disponeret for at udvikle. Det bunder i, at vi alle sammen har oplevet at miste nogen, der stod os nær til noget pludselig sygdom. Folk har brug for at forstå deres genetik, og hvad er det for nogle sygdomme, de er disponeret til at få. Et klassisk eksempel, det er jo for eksempel brystkræft. Ting som type 2 diabetes og sådan noget. De kan gå ud og lave forebyggende handlinger, som kan reducere chancen for, at du udvikler de her sygdomme. Og det kan yderligere også gøre, at du er mere opmærksom på, hvad er det for nogle symptomer, som de her sygdomme har. Det vi har lavet, det er et produkt, hvor at, du skal udfylde en spyttest. Den kan du så returnere, hvor dit spyt det bliver analyseret. Og så på baggrund af det, så vil du modtage en rapport, der fortæller dig om, hvilke sygdomme du mere og mindre disponeret til at få. Måden vi gør det på, det er ved at kigge på nogle genetiske variationer, som kaldes for single nucleotide polymorphisms. Det bliver også kaldt for SNPs. Og SNPs, det er variationer i menneskers DNA på meget specifikke steder. Og ud fra dem kan vi sige en hel masse om deres risiko for at udvikle specifikke sygdomme. Vi bruger kunstig intelligens i vores analyse, og det kan vi potentielt i fremtiden bruge til, at vi rent faktisk kan belyse nogle sammenhænge mellem forskellige gener og sygdomme, som man ikke kan se i forvejen. Så på den måde så kan man også bidrage til videnskaben der. Vores mål er, at alle skal kunne have råd til at kunne lave sådan en analyse og få de her insights. I Danmark er der meget begrænsede muligheder. Der er et andet prisleje end det, vi kommer ind på markedet med. Og derfor ser vi også, at der er en kæmpe åbning her. Der er også noget i forhold til data. Mange af de muligheder, der er på markedet lige nu, er amerikanske virksomheder. Og der behandles data på en anden måde. Og det er det, vi gerne vil differentiere os ved. Din genetik, det bliver kun information, der bliver delt med dig, og det, vi får ikke engang lov at se på det. Det kommer kun ud til dig. Og til det formål, så vil vi udvikle en algoritme, som kan anonymisere alle data, vi modtager. Vores største drøm, det er at vide, at vi har gjort en reelt positiv forskel for folk, i den forstand, at de har kunne enten forebygge eller helt undgå sygdomme baseret på vores assessment. Også en drøm, som de fleste har, der med, at man vil kunne sige, at man har gjort en reelt forskel. Og det vil være fuldstændig overvældende at finde ud af, at man havde gjort det.